Hej, velkommen til mit hjem. Jeg har fået installeret Philips Hue i hele hjemmet. Noget af det kunne jeg selv skifte, og noget af det fik jeg hjælp til af elektrikeren. Noget kunden selv kunne have gjort, det var at skifte den her E27-fatning, stor fatning, til en intelligent pære. I det her tilfælde har vi været nødt til at bygge lampen om, da der var en 12-volts lampe, plus at der var lysstemmer på. Der har vi sat en GeoT-pære i og en anden type spot. Noget af det, der er helt suverænt ved Philips Hue, det er, at du kan styre det både med din iPad, men for at hun ikke skal blive for sur på dig derhjemme, så kan du stadigvæk få standard kontakter, som hænger på væggen, fuldstændig som du er vant til. Og det er bare dobbeltklæbende, uden ledningsføring. Og det der er smart, det er, at du kan kode hver knap på kontakten til præcis at gøre, hvad du har lyst til. For eksempel det her. Men der, hvor det bliver rigtig smart, det er, at du kan lave alle former for effekter med dit lys, der passer til enhver stemning. Når der for eksempel er jul, så kan du lave julebelysning og julefarver. Eller når gutterne kommer forbi, så kan du gå ind på din iPad, og så kan du for eksempel tage en DJ-app, og så sige, at der skal ske nogle sjove effekter med inde i stuen. Ser du en god film, så kan du vælge, at filmen skal sørge for, at lyset bliver den farve, som der sker i scenen. Ellers er det faktisk kun fantasien, der sætter grænser i det hav af apps, som du kan bruge til at styre dit lys. Ikke nok med, at man kan styre alt lyset hjemme med kontakter og din iPhone, så kan du faktisk styre det med TV'et. Og når man nu holder fest eller anden festlig arrangement, så trykker man bare på den her, og så starter ellers bare lysshow i hele hjemmet. Ikke nok med, at du sparer en masse penge på din elregning med Philips Hue, fordi det er LED-belysning, så kan den lave en masse smart ting, fordi den fungerer sammen med din iPhone og andet Apple-udstyr, som f.eks. lige at blinke med lyset, når du får en Facebook-besked. Ellers for nu, hvor jeg går, sluk lyset, når jeg forlader huset, eller tænde, når du kommer hjem. Se mig her. Hej hej.